I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Jeg valgte at tage på Signe i 9. klasse, fordi at jeg ikke gad at bruge et ekstra år i skole, tror jeg. Jeg tror, jeg følte mig klar til det. Og så fordi jeg gerne ville udfordres og sportsligt med nogen, der er et år ældre end mig selv. We'll get away to a place where we don't know.